Dette er et Windows Live Movie Maker tutorial. Windows Live Movie Maker ligger på næsten alle Windows PC'er. Med Windows Live Movie Maker er der et hav af muligheder. Du kan f.eks. tilføje videoer, fotos, musik, webcam-videoer, øjebliksbilleder, titel, rulletekster og en masse andet. I det her tilfælde vil vi tilføje en titel. Så vil vi tilføje et billede. Ved at dobbeltklikke på billedet kan du ændre varigheden. Vi sætter det ned til 5 sekunder. Du kan også tilføje animationer. Vi tager den her. Så tilføjer vi et billede mere. Så tilføjer vi en visuel effekt. Vi tager den her. Vi tilføjer et billede mere. Går ind i visuelle effekter. Nederst. Og trykker på 360 grader. Nu vil vi vise den endelige film. Med Windows Live Movie Maker er det hele lettere.